Ja, hvad? Vi er på Hvidovre Hospital. Det har været en god dag. Hvad er klokken? Det er 10:15. Hvordan fucking jeg? Det hele det startede jo med, at jeg har haft ondt i hoften noget tid. Begyndte at føle mig lidt gammel, så jeg tænkte, at nu er det hospitalstid. Nu gør det simpelthen for ondt. Og det ender så med, at man trækker et nummer. Nej. Vi kom ind. Vi startede med at gå ind på Hvidovre Hospital. Hvilket så viser sig at være et kæmpe stort hospital. Vi er nede i den anden ende af, hvor vi skal hen. Og jeg går altså således her lige nu. Det betyder, at vi skal hele vejen. Så langt. Og længere. Okay, der er altså ikke så langt tilbage. For så at komme ind til et sted. Hvor der ikke er nogen, man kan spørge. Der er ikke nogen skilte, der er ikke nogen folk, man kan spørge. Det eneste, det er fede læger, der kører rundt på sådan nogle... Efter det... Jeg trækker et nummer. Det gør jeg. Jeg trækker sgu et nummer. Og taster CPR-nummer. Og taster CPR-nummer ind, kommer vi ind til en albino-læge. Efter 2 timer. Ja. Hvor han siger, har du egentlig ringet til lægevagten? Nej, det har jeg ikke. Skal man ringe? Ja, du er gået det forkerte sted hen. Du skal henvende dig hen ved skranken. Og ind til skadestuen. Så jeg skal gå ud. Ja. Godt så. Går vi ud. Så bliver jeg hentet af Morten. Morten, han ligner Amish guy. Han har langt hår, langt skæg. Og snakker sådan. Ja. Og Morten, han... Nej, vi laver lige en pause. Nej, det gør vi ikke. Nå. Tvinger mig til at tage bukserne af. For så at fortælle mig, at min slimsæk inde i hoften har fået et blåt mærke. Det er det. Og nu er vi så på vej for at finde bus.